Hej alle sammen. Det er fordi, at lige her, hvor jeg skal til at redigere den her video, så får jeg besked fra YouTube på min kanal. Så tænker jeg, hvad må det her? Så går jeg og kigger. Og det er simpelthen, at kanalen har 6 års fødselsdag. Det vil sige, at den her kanal har eksisteret siden 2016. Og der, inden videoen starter, så vil jeg bare lige sige tak for alle jer, der har fulgt med igennem årene, og jer, der har set videoen og liket og subscribet. Jeg sætter kæmpe stor pris på det, og jeg håber på at kunne fortsætte i meget lang tid endnu. Men ja, tak og nyd videoen. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Uno i Roblox. Det er et spil, som jeg har fundet random, fordi det gør. Og i dag der har vi en ven med, og det er Albert. Halløj. Halløj. Yes, så skal vi bare springe af. Efter lidt problemer, folken, så kan vi endelig gå i gang. Og selvfølgelig så spiller vi på hold, for det kan man i deres spil, så det er bare luksus. Ja, vi spiller bare mod bots, fordi vi er så dårlige. Nej, det er fordi, der er ikke nogen, der joiner os. Brug 8'eren. Jeg kan ikke ligge. Brug 8'eren, du tryk to gange, ikke også, Mark? Nå, sådan der. Ja, undskyld, jeg ikke prøvede det her før. Nej, så må du lige lære det. Ej, hvor sjovt, jeg kan se din kort. Ja, vi kan holde ikke også, Mark. Skift til rød. Ja. Ja, det er det eneste, jeg har. Ej, okay, så blokerer mig. Stop det. Til Ebo. Brunieren. Nej, empty. Jamen, du kan lige skal bruge de høje kort, for ellers får vi minuspring, hvis vi taber. Nå. No. Bare brunieren. Jeg prøver. Sådan der. Så kan jeg lige bruge træerne. Og så kan du lige lægge to kort i smasken på hende der. Nej. Jo, gør du det. Der er jo en grøn træ der på. Hvad? Nå. Altså, rød, jamen, så kan jeg ikke gøre så meget. Så sender jeg den bare tilbage igen. Nå, så sagde den. Ej. Skal jeg skifte farve, eller skal jeg bare lade den køre? Jeg kan ikke gøre noget. Jeg skifter farve til rød. Ja, yeah, godt. Jeg smækker lige to kort i hovedet på ham der. Ja, det er fint. Så der hvor han lige smækkede den videre over på dig. Kan man overhovedet det? Ja. Så, nu har vi vundet, fordi du skal bare trykke. Ej, det har vi så ikke for helvede. Og den fik jeg to kort op. Bare smid femmer. Det er så også det eneste, du kan, men stadigvæk. Ja. Vi hjælper lige din... ej, så skal du trække. Og jeg fik en rød, det har jeg ikke brug for. Ej, en rød. Jeg kan ikke få en ordentligt. Blokker. Læg, tak. Det kan jeg ikke rigtig bruge sådan noget, men altså, fuck det. Vi var så sæt på, og så gik det galt. Den kan du egentlig godt lægge, hvis det er. Ja, men jeg må ikke. Nå. Ej, kan vi ikke få noget, vi kan bruge, altså? Kom nu. Ja, tak. Nå, jeg har en femmer. Lækkert. Men skal... Nå, jeg glemte at sige det der, Uno. Ja, det er så fedt. Ja. Ja. Nå, det var derfor, jeg også fik to kort op sidste gang. Men det vidste jeg ikke. Jeg har lige givet en der fire kort. Så trykker du bare et på. Nå. Ja, det er fint. Ej. Nå, det er dig, vi satser på. Ja. Yeah. Official, du trykker lige et. Hvad? Jeg huskede det den her gang. Ej, det var sgu da træls, hun lige skulle lægge en 2, og der ellers skulle jeg skifte farve til gul. Hun skulle da træls. Ja. Yeah. Ja, okay. Så skal jeg også lige skifte til rød eller noget. Det er træls, det her. En lidt dårlig situation, kan jeg mærke. Sådan, det går lavet. Det er bare sindssygt. Det var ikke særlig gode kort, vi fik. Nej. Men altså, nu må vi se. Hvorfor med bots? Er der ikke nogen, der tør at spille mod os? Åbenbart ikke. Nej, så... Jo, jeg kan godt gøre noget ved det. Heldigvis. Jeps, jeg kan godt smide at skifte til brød. Luksus. Åh,
overvejelse, han lige har sendt den videre på mig. Hvorfor kan jeg ikke lægge to? Det kan man ikke. Det er ej, dårligt. Åh, nu får du ikke. Ja, han lige mig. Uff. Se igen til Eber. Nej, det kan du ikke. Sands. Ej, bums. Ej, gå da væk. Din mobber. Jeg kan mærke, det er mig, vi sætter på. Ja. Yeah. Jeg kan mærke, det er i hvert fald ikke mig. Nice. Ja, jeg kan godt se, at han ikke har så mange kort tilbage. Og det var godt. Han har ikke nogen gul, vist. Nej, det er positivt. Ja, tak. Ja, tak. Vi skal lige gøre sådan, så han ikke vinder. Ej, stop. Efterhånden er det lige meget, du får kort, for jeg vil sætte sig nok på mig, I guess. Så. Ja. Brug lige her. Ej, brug de høje kort først. Hvis du får du ikke lige så meget. Nå ja. Jamen, det glemmer jeg lidt. Jamen, det er for... Det er, jeg har jo flere 8'er. Så det her, det er jo ikke sådan helt normalt, Uno, hvis man spørger mig. Ej, det skal lige siges, hvis Albert lyder dårligt, så er det fordi, han sidder på telefon og snakker med mig over Discord, så ligesom med Tobias. Tobias, han råber. Ja, lige meget. Nå. Albert, skal vi lige være nogle narhoveder her om lidt, hvis vi lige får lov? Jeg skal kontrolle. Yeah. Jeg blokerer ham, du blokerer ham. Smukt. I bare så runde. Ej, stop. Det var da lige godt, træls. Du kunne sgu da have sendt den videre. Åbenbart ikke. Nieren. Ej, du skulle have skiftet farve. Nå, ja. Ej, ja, det skulle jeg. Altså, kunne han tryk? Altså, ikke... Ja! Oj, vent! Number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. 10 kills on the board right now, just wiped out to me. Ja! Sejr i videoen, mand. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Ja. Sui, vi får nogle kort her. Der fik vi lige over på en hel anden. Det var da ikke helt udskidt. Ja, luksus. Så er det vi hårdt ud. Ja, det er det. Ej, okay. Ej. Det er sådan trist. Ja. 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 Okay. Okay. Aggressivt. To kan vi smække ud. Den syvende. Ej, nej. Bare smid ud af. Ej, det var dumt. Ja, vi har også sgu nok tabt. Hvad har jeg, som jeg kan ligge ned i? Nå, jeg kan kun trække op. Og så bare smid en farve ud, og så... Hvad? Ja, tak. Åh, det var godt. Jeg tænker nok, at vi tænker mest på dig. Tænker jeg lidt, når jeg har haft menneskort. Ja. Nej, vi har lige haft kort nu. Nu kan vi lige så godt også satse på dig. Nej, nu skal vi satse. Bare gør et eller andet. Hvis vi kan, så få den over drejet over til blod. Nej, det kan vi ikke. Nej, jeg håber virkelig ikke, at... Det er dig. Sæt. Vigtigt. Jeg glemmer hele tiden, at jeg skal trække i bunken. Den ligger bare så langt væk. Jamen, den ligger. Tak. Ej, det var da træls. Ja. Bare nieren. Ej, kunne du hjemme? Nej, så er det. Nå, vent. Nå, jeg bliver nødt til at trække. Trist. Nej! Thank you.
at se, det er faktisk ikke helt skidt der. Jo, for mig er det. Nej, du har sgu da blokeret en kort ud, og jeg har lige... Åh ja, og jeg har en ret lave kort. Jeg starter hårdt ud. Ja, det er faktisk også en fordel at have lave kort nogle gange. Bare på 5. Ja. Ej, navhud. Jo, jeg kan sende den videre. Hvad for farve skal jeg sige? Blå eller hvad? Ja, bare til blå. Overvej lige sådan at sende den videre på mig. Ja. Det havde været virkelig trist. Ej, sådan navhud. Ej, altså lige så grøn. Ej. Jeg havde tre andre farver, han kunne skifte. Ej, han er altså holdt sammen der. Ja. Ej, stop. Giv dem to kort, det er godt. Aha. Lærer det. Ja, han lærer det. Brug blå etter. Det er sådan lidt trist for ham der derovre ved siden. Ej, hjemme, altså. Ham der Billy der, han har fået mange kort, og vi springer ham bare over. Ja. Ej, gå nu væk. Ja, det er det virkelig. Ej, stop. Jeg tror, det er mig, vi satser på. Er det? Tror jeg. Hvorfor skal det lige være gul, altså? Der findes der så mange andre farver i dag i Danmark. Tør på en træer. Kom nu med det. Kom nu, kom nu. Vi lige holde den på bordet. Ja, og så skal vi lige skifte over til blå. Åh, jeg var tæt på ikke at trykke. Ja, blå. Blå. Nej. Jamen, så ikke. Ja. Hvor han går lige hen blå 7. Nej, okay. Nu skulle det træls. Ej. Hvor helvede, mand. Ja, selvfølgelig skulle den over på blå nu. Er det ikke klart? Nej, nu kan vi lige jeg kan gøre noget. Ja. Lol. Nej. Ej, okay, det... jeg har en etter. Ja, super. Ej, okay. Ringer den selvfølgelig der jo. Jo. Smæk to kort i hovedet, sådan. Kan lige det. Nej, vi satser på dig. Åh, nej. Det her. Nu skal vi håbe på, at han ikke har en gul. Ja, tak. Ja. Oh. Nej. Så er det mig, vi satte på... Hvorfor er rød, altså? Han kunne da have givet os orange, eller... Det kan han kun sige. Ej, gå nu hjem, altså. Han nu vinder lige. Vi fik kun én sejr, men jeg vil sige tak fordi du var med, Abbot. Jamen det skulle det være en anden gang. Ja, det kunne du godt være. Men så vil jeg sige tak fordi du så med. Lad os lide den, så skal vi sige nye, og så ses vi næste gang. Hej hej.